klar over, der er noget der. Så kan I se hovedet, der laver det der S der, som gør, at det er klar til os lige om lidt. Så bider han. Det går stærkt. Det går så stærkt jo med. Og så kan I se, at han nu er viklet rundt om den, ikke? Og så begynder han at klemme den, fordi han er slang og ikke giftstang. Prøv at se den bevæger sig stadig. Musen, den spjætter over for sig. Den prøver jo at kæmpe sig fri. Og der er, altså, hele videoen er der ikke, fordi så vi har også fundet ud af, hvordan han sluger, og hvordan han sådan brækker kæben af leder og så videre. Det kan I se på et andet tidspunkt. Hvor sej. Men jeg synes lige, I skulle se det her. En gang til. En gang til. Og det falder måske lidt. Det er mega sejt. Men er det ikke sådan? Det skal vi jo snakke om lige om lidt. Nu ser vi den i hurtigt. Hvor højt er det der? Ej, der står